Hvad er der i kisten? En flexbo. Au, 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 au. Så har den bare nøglen igen. Det er godt nok træls. Nå, men det er sådan en emote, som man kan få ved at klare de her challenges. Som jeg ikke kan se mere, for nu har jeg klaret dem. Ellers er de forsvundet. Det ved jeg ikke. Nå. Men det var de der Buccaneers Bounty Challenges ting. Og der var kommet de to sidste, hvor man skulle komme i top 10 tre gange i squats med en ven. Og så skulle man skyde sig selv igen. Ja, bare bruge en kanonkugle i forskellige kampe. Og så fik man sådan en emote. Og jeg manglede de to sidste. Og det var kun Saki, der var på, så vi begyndte at spille squats. Og så gjorde vi så det lidt, og så dengang vi var færdige med, der fik de der top 10, så tog vi et par duo games. Og så spiller vi lidt squat igen, hvor Free kan joine til sidst. Så det får jeg nogle clips af her. Men før I får de clips, både kørende ind i itemshoppen, så er I dejlige. Og abonner også gerne på kanalen, hvis I ikke har gjort det. Jeg har begyndt her den anden dag, der uploadede jeg noget Pixelmon, som en del af jeg faktisk har set. Det bliver ikke noget, altså det er ikke, jeg ved ikke hvor tit det kommer ud, men det skal nok komme ud en gang imellem til jer, der gerne vil se det. Men det er som, altså for det meste stadig Fortnite. Ish. Lige ind i det her rum. Fuck. Han er nok. Lige ved hegnet, så. Ja. Jeg kan ikke, man kan ikke hoppe hernede. Jamen ikke! Han er ikke med skjold. Han er 50 HP. Nice. Det er alt jorden væk. I går aftes, der var der jord hele vejen op til. What the fuck? Han er ikke med skjold, ham her. Nå, det sker nu. Åh, han spammer mig med crabs. Hold da op, der. Han har mange crabs. Nice. Det er også det dumt, at det er ham med... ja, uden skjold, der løber ud og får skal reboot. Ja. Det kan jeg godt planlægge. Der er sådan en masse loot til dig nu. Det er der. Det er faktisk rigtig dejligt. En ramt 115, ham der står helt tæt på. Jeg ramte ham, der stod og skød en skjold. Ja, skjold. Okay. Han til at bruge deres rockets. Nice. Nokket en. Kan jeg splee ham der? Okay. Ah, dommer. Nokket ham sådan lige foran mig næsten. Ja, han er godt mærkelig. Ja, han er low. Han er på at rest. Han er virkelig low. Ja, to, der ikke har noget skjold. Så egentlig bare prøve at rush mig. Jeg har en nok, der er to nok derfra. Der er en, der er et HP der. Kom op. Hvad prøver vi at gøre? Ja. Nej, så er der en tilbage. Jeg vil stoppe den bare lige. Han har skjoldt mig, ham der. Han er lige over mig. Og... kom her. Hop, bitch. Nej, jeg skal til at bruge en APG. Det har jeg ikke lyst til. Det er ikke så meget UV. En mini. Bam! Det var en top 10. Kan vi eat? Og jeg burde også bruge det der skin, det er faktisk meget nice. Jeg prøver at pikke ekstra. Oh, too slow, mate. Der kommer jeg lige. Det er noget voldsomt noget, jeg lige kommer ind til der. Der er en shotgun. Man tag. Okay. Det er nok. Det dræbte ham. Okay. Jeg ved ikke lige hvordan. Der var gerne ikke med skjold her med mig. Ovenover mig, ikke med skjold. Der er noget skjold, mate. Hvad laver du? Okay. Au, der blev læst op fra. Der er bare stykker, der kommer ned, tror jeg. Ja, der står en her med mig. Jeg kan lade mats. Han er nugt. En oppe. Ham oppe er nugt. Nice, så er det sgu ham for... nej, vent. Nå, det er ham, der falder ned. Jeg tror, der kom tæt på ham på båden der. Det går, jeg føster lige ham der. Jo, tæt på hernede på bredden.
Oh, han har dynamite. Jeg har ingen, jeg har på mat. Nice. Han har tech. Det er okay. Nice. Han pumper en rand rundt med tech, jeg kan lide. Det er faktisk, det er spændende. Det er for vi er fjenden. Ja. Nå, nu er der fuld jord. Nej, det er forskellige maps, så. What? Hvad hævle det? Det er mærkeligt. Bag os den op. Du kan nå først ham. Ja, en anden ramte noget rolig gøl. Oh, shit. Okay, den er ikke ud i vandet. Rolig gøl herinde lige. 50 HP eller sådan noget. Den skyder stadig fra syd af. Han er nok rolig gøl. Han. Ja, den anden løber. Han løber op side vest. Ah. Nå, det er sikkert nok. Zonen. Ja, vi har en rift. Han går op, han kommer op. Han er ikke noget skjold, han er lige ved. Han er... Okay, han er et HP. Nice. Er noget healing? Kigger lige. Det havde han ikke. Nå. Det er spændende, der bare kommer så mange soloer, der bare rusher. Jeg blev sniped for 250 meter. Det er bevis. Det er din. Ja. En ramt 100. Ja, de har risset. Han knocked igen. Han er gået helt ned nordvest, tror jeg. Okay. Ja, det er han også. Løber. Han død. Kom igen, mate. Ot et supreme. Skyd den igen, bitch. Skyd den igen, skyd den igen, skyd den igen, bitch. Ikke lidt meget, men sniper han, ikke? Jo. Glider. Sejlen. Han havde ikke meget liv. Oh, helvede da. Og der er tre mand her. Lander de på mig? Ja. Når jeg det herinde? Det gør jeg. Nok. Hvad skal de ham der? Gjold her. Black Knight, der er en i en bold også. Fuck. Jamen, ah, han møder ham her. Han er død. God bål her. Han har samlet nok, han er. Det er godt, du er muted, ikke? Okay, jeg skal være sikker på det. Jeg var lidt ensom at så snakke med mig selv, men jeg tænkte, du kunne nok godt høre mig jo. Fuck. Ligger det nok dernede, sådan han holder sådan? Jeg tænkte så. Ja, ja, måske. Edit. Han er ikke med i det. Han prøver at skyde. Fik ikke absolutely in this. Popper lige chok. Oh. Okay, det kunne man ikke. Nej, det kunne man ikke. Hvorfor skal jeg? Jeg blev sgu da også bange på ting, hvis der en havde angrebet os nu. Så havde jeg haft fuld liv. Sådan noget lort, kan man sige. Det er det faktisk. Oh, oh, get absolutely. What? Casino scope, mate. Var det på bordet? Der kommer. Han er ikke med skjold. Han døde af fall damage. Det er fandme vildt. Nede nummer, tror jeg.
Ja, jeg kan sgu ikke høre. Der sidder en op. Han er endelig liv hernede. Han nok ham hernede. Ja, det er godt. Han blev første. En knocked op til skud. Var jeg bugt? Ja, det er også. Hvad helvede? Det kan jeg... Server ikke nu! Okay, det er kritisk det her. Okay, well, yep, ish. Ja. Oh my god. Er du klar for at lige noscope en eller anden? Jeg prøver at bygge mig op bare sådan til sidested, men det kan jeg ikke engang. Jeg kunne ikke have min egen rampe. Ja, jeg tager ikke, vi for langt op, jeg med at falde ned. Okay, det er... Ej, det er slemt det her. What the fuck? Sådan ja, jeg sidder nogen af sted. Og så der, ja. Okay, jeg er lige ved at røge ud over mine egne bygninger. Okay, så længe vi er i zonen. Ja. Der er en, der bor vores stormspil. Og de andre har lige så langt høj penge som os. Ligger, jeg har ikke engang høj penge, men der er kun på 27. Ej, det er slemt. Det er lige bare der. Har vi skiftet til OCE i mellemtiden, eller hvad? Er vi back? Ja, jo, det er vi. Jo. Han har ramt 30 skjold igen. Han er PG mere. Okay, du kan. Oh my god, det ligger stadig. Ja, den fik helt god. Ja, der er lidt. Jeg har ikke super mange mats. Nå, lige for mig. Fuck. Reload. End up. Nice. Gartum. Det skulle da være at spille på Oceanic server, det der. Det er kraft emo oppe bak, det lige. Hvad er det, du laver? Jeg sad bare lige og suttede mine fingre, og lige spiste en æggemad. Nå, okay. Lækker. Jeg lader mig sidde en vejt der med et joint, for helvede der, det er ikke noget, vi kan gøre, det ved jeg da. Du er sådan fucking, det er sindssygt, man gør sådan der, der med det for hjernet. Du kan bare ikke, du kan lige lade være med at sidde og bytte 5 minutter. Det kan du ikke. Get Dane Storm. Så nu er du ready, freak? Nu har det været meget mere end 5 minutter. Det var 5,5. Jeg sidder faktisk lige og overvejer, om jeg skal købe mig et skin i Fortnite. Ikke godt. Og det skyldes, at jeg i går var på Café Guldhornene og blev slået til ridder. Det er rigtigt. Jeg er ridder af første grad. Så. Så vil du have et ridderskin? Så spørger du mig måske, kønne. Hvordan blev du det? Jamen, hvordan blev du det? Så svarer jeg dig. Jeg drak 5 liter øl. Okay. Så blev jeg ridder. Så fik jeg en kongekrone af pap. Det er da ikke det. Hvad kan du mere blive? Du kan blive højere ranks, jo. Jeg kan blive ridder af anden grad næste gang. Er det også kun 5 liter? Ja, 5 liter. Hvorfor er det ikke mere end det? Og nu kæft. Ja, ved du hvad? Det tror jeg lige meget. Jeg så, at der var en eller anden, der havde sådan et skilt. Man får sådan et skilt derinde. Og en, der havde sådan et skilt, hvor han var ridder af 36 grader. Det er kraftedet med en gamer. Det er forholdsvis mange. Jamen, men jeg skal have ridderskin for fanden. Er det ikke kun Red Knight? Det findes der ikke, altså. Nej, jeg skal have ridderskin. Det må jeg lige med. Det skal jeg have. Det må være Red Knight, så. Jeg kan godt lide, at vi lander på borgen nu, fordi jeg er blevet ridder. Ja, jeg glemmer faktisk, at vi skal lande der, så jeg lander lige greasy. Hvad? Oh my god, dude. Bare lige, du har ikke brug for mig. Du ridder af anden grad. Okay, jeg lander lige. Første grad. Jeg var overhovedet klar. Kønne for lige at redde dem. Hvor meget koster det at blive ridder? 200 kroner. Hvad ved du? Det er forholdsvis billigt. Det vil sige mega billigt. For 5 liter. Det er sådan rigtig sutte bare. Ja. Må man ryge? Ej, heldigvis. Åh, fyr her. Hvad er helt man fik? Kom og redder dig. Fedt. Godt super, den er. Godt reddet. Ja, nu vil jeg lige snakke ved hovedet. Det er fredig hyld. Det hus, du er i nu. Ja. Det skal I ikke. Nogen, der har en mini. Nej, der er ikke nogen pister heroppe. Der er ikke nogen pister. Gå væk. Der er ingenting heroppe. Jeg har en mini. Jeg har en mini her. Værsgo. Her. Freak. Mini. Freak. Ja.
Nu bliver jeg ligesom lige nødt til at skynde mig at loot, ellers så får jeg jo ikke noget, vel? Rigtigt. Jeg lægger en mini ved hoveddøren. Jeg har kun grå våben. Så skal du masser af loot, hvis du både skjold og en grøn SMG. Ja, folk går ved tanken. Ja, vil du ikke lade være med at skyde? Det er sygt, det der. Det er en spiller, det er ham der tilbage. Han er ikke med at skjold. Han er nok. Nej, han er bare nok. What? The fuck? Han er nok i 3. Er der jord igen herinde? Jo, det er bare... Det er meget mærkeligt, at der er nogle af serverne free, hvor der er jord, og så er nogle af, hvor det allerede er kaldet. Ja, det er lidt boys. Åh, jeg dobbelt headshotet i ham, den ene, der står på den stærre, han er ikke noget skørt. Han er ikke noget skørt. Der er også en imbot, ikke han noget skørt. Ham, den anden er helt skørt. I am guessing in. Nice. Easy. Easy clap. Oh fuck, der var en trap. Den havde jeg ikke lige set. Jamen jeg tror der var en, så var der to, og så havde jeg taget en trap, som jeg ikke har set. Det er lidt uheldigt. Ui. Du kan ikke se ham. Du kan være i stormen. Egentlig over. Coming. Han dør. Han åbnede op for mig, det var sødt af ham. But why you no help me? Jeg tager en loot med til dig. Jeg har et chok dog til dig, og så tager jeg nogle gode våben med til dig. Bare roligt. Og så vi eller hvad? Ja, han er hvid, ninjaen, han død. Så det er en ramt 100. Ja, lige den der lille hytte. Ja, de bygger igen. Der er sådan en baby, står lige der. Ja, den ene ramt 100. Trish Prime skin. Og baby er en boo. Ja. Lol. Lol, ja. Ej, dreng. Åh, jeg blev fejlet. Jeg er inde i hytten, dreng. Kan I? Skynd jer her. Jeg skynd jer lige at bygge her. Nice. Åh, jeg dør nu. Oh shit, han blød altså. Ej, det her pil. Jeg dør nu. Ej, bare løb så. Jamen. Jeg dør da ikke. Ej, han har ramt en del. Big XP! Er det den sidste der, der? Hvor er han? Han er han... okay. Du overlevede, Freak. Ja, fik 10 kills, ikke? Som du plejer. Hold da kæft, du flækker. Som jeg fucking plejer, det. Freak er et fucking beast. Hvor mange kills fik du, Saki i LP? 1600 damage, 4 kills. Der er endnu ikke engang så meget damage, jeg lavede nok sådan noget, det ved jeg ikke, 20.000 damage. Nå, den stil er. Men jeg fik den nye emote. Hæften er cool. Booby trapped. Hvor er det her, fordi jeg lige har fået granen? Hvad er det der? Den har jeg fået gratis. Hvad kan du med det? Ja, jeg kan da gøre det der.